Ja, jeg skal lave min kommende udstilling her hos Art Unlimited. Det er en udstilling, som jeg kalder Clean. En udstilling, der handler om, hvad kan man sige, det tidspunkt efter, at man ligesom har taget en beslutning om at ændre noget i sit liv, og radikalt. Som mange ved, så har jeg været i en lidt turbulent periode af mit liv, og nu er jeg ligesom kommet ud på den anden side, og jeg har ligesom genvundet min sensor og begyndt at kigge på noget, der er sådan lidt mere nært i forhold til mig selv, og jeg er egentlig bare interesseret i det, der er lige foran mig, og jeg glæder mig helt vildt til at dykke ind i det take, altså ligesom i den verden, som er sådan meget konkret og lige til. Og jeg vil vise landskaber og det stille rum og soveværelser. Altså jeg er meget interesseret i min kvinde, som er min muse, Anna, som jeg er gift med. Og jeg har egentlig tænkt mig bare at gå rundt og følge efter hende og kigge på hende og lave en masse portrætter og ligesom finde ud af, hvad det er, hun går og laver. Det synes jeg er ret spændende. Jeg har brugt meget mig selv tidligere i mine udstillinger og på mine billeder, men nu kunne jeg godt tænke mig ligesom at komme kvinden ind i mit motiv. Og det glæder mig rigtig meget til at vise jer. Så vi ses snart den 27. til en fed udstilling.